Jamen, så står vi jo her 48 timer før det går løs. Ja. Hvordan er nerverne? Jamen altså, jeg har det overraskende godt. Jeg vil sige, efter den prøve, som jeg fik lov at lave i morges klokken 9:30, der har jeg det endnu bedre. Fordi det var fuldstændig, som det skulle være. Og jeg har haft heldigvis, jeg har været så heldig at have hele dagen til både at træne og sove og være i sauna og passe og pleje stemmen og mig selv, og det giver rigtig meget, synes jeg. Og så er mit hold og hele produktionsholdet omkring Dansk Melodi Grand Prix er top-tunet, så jeg føler bare, at jeg er i så gode hænder. Det eneste, jeg skal gøre, det er at give mig selv 100%, og det kan jeg heldigvis. Så helbredsmæssigt, der er vi tip-top? Jamen, jeg har simpelthen været i skarp træningslejr i en måned op til det her. Jeg har sat mig selv i fuldstændig i skarp træning, både hvad angår vokaltræning, men også mental træning og så også fysisk træning. Mm. Hvordan er det så at stå ind på den scene der? Altså, jeg går ud fra, at man har nogle forestillinger, inden man tager herop. Mm. Hvordan var det så rent faktisk at træde ind? Jamen, jeg vil sige, det faktum at stå på scenen er for mig ikke så meget anderledes end at stå på så mange andre af de scener, jeg har stået på. Mm. Det er der ikke så meget nyt i. Det, som så er lidt anderledes, det er, at der sker noget på scenen, når jeg står der, som jeg ikke helt kan afsløre, men som ikke er så nemt at have med at gøre på en scene. Okay. Skal vi ud og flyve? Nej, det skal vi ikke. Nej, jeg tror simpelthen ikke, du kan gætte det. Men det er svært at have med at gøre, og det var noget, jeg lige skulle vende mig til, hvilket også er derfor, jeg har haft nogle ekstra prøver, blandt andet i går aftes også. Mm. Hvad siger du til dine konkurrenter? Jeg ved ikke, hvor meget du har hørt på dem, men... Jamen altså, først og fremmest skal jeg sige, at jeg prøver simpelthen at holde mig selv inde på min egen banehalvdel og have fokus på sang nummer 1. Fordi at det er vigtigst for mig at ikke blive afsporet, kan man sige. Hvis jeg først begynder at lytte og lave for mange konspirationsteorier, så begynder det at krakelere op i mit hoved. Jeg bliver nødt til... du skal tænke på, det er mange år siden, jeg har konkurreret inden for musik. Mm. Altså det er meget nyt for mig og meget uvant, og egentlig ikke særlig behageligt, synes jeg. Så jeg skal ligesom lære at holde mig på min egen banehalvdel, så tror jeg, det går bedst. Mm. Sådan rent sejrsmæssigt, hvor sikker er vi? Jeg føler, at mine chancer er rigtig gode. Mm. Og hvad bygger du det på? Jamen, det gør jeg på, at jeg synes, jeg har den rigtige sang. Og jeg synes, jeg har mulighederne for, ikke mindst på grund af budskabet i den sang, har jeg simpelthen muligheden for at levere det så ægte, som jeg overhovedet kan komme til. Altså for mig er det at stille mig op og give alt, hvad jeg har. Og det håber jeg, at folk de kan se. Og det er ikke mindst, altså det er et budskab, som jeg selv kan relatere 100% til, og som jeg også mener og håber, at folk, der sidder og ser det, kan relatere til.